Ja, som I kan se, så prøver vi at teste en TNT'er. Ja. Altså, vi ved ikke helt, vi skal nok gå lidt væk, når der er altså først så skal man have 5 krudt, altså det er en iPad, ikke? Så skal man have 5 krudt for en creeper, og så skal man have noget sand, det var vist, 4 sand, og så skal man lave en TNT, og så det er så dem vi prøver at teste nu. Og hvis Philip lige gider at teste den her, så kunne det være fint. 3. Kan vi lige se, hvor meget den springer? 2. 1. Du skal huske at løbe væk. 3, 2, 1. Ja. Det var altså så meget, den springer. Vi havde gravet et hul i forvejen, så det ser lidt mærkeligt ud. Ja, det ved vi godt. Der var så med jern hernede. Nå. Det var altså så, om vi prøver at teste en TNT i dag. Og det var sådan, survival. Hvad var der? Det var mig, Philip. Jeg troede, det var en zombie. Han troede, det var en zombie.